Jeg har aldrig nogensinde forstået, hvorfor der er nogen, der vælger at gå tilbage til deres eks. De folk, der gør det, kommer altid med de samme dumme undskyldninger. Jamen, det er fordi, jeg savner ham! Jeg savner hende! Jeg kan ikke leve uden dem! Hvad for noget, man? Prøv at høre her, din forskruede chicken nugget, man. Var du ikke i live, før I kom sammen? Det tror jeg, hvis nok du var, din dumme ged, man. Er ligesom en grund til, at I slog op, din dumme hund, man. Jamen, helt seriøst, at gå tilbage til sin eks, det er ligesom at tage en hundelort op fra skraldespanden, man. At gå tilbage til sin eks, det er ligesom at gå ind på McDonald's og bestille noget mad, man. At gå tilbage til sin eks, det er ligesom at du låner en bog på biblioteket, du læser den, du afleverer den, og så låner du den igen, læser den og forventer en anden afslutning. Hvad for noget, man? It's the same shit! Du ved, hvad du får, elsket! Du er allerede blevet såret en gang, hvorfor i alverden vil du såre dig selv igen? Alle mennesker på jorden og Pluto, de ved, at man ikke går tilbage til en fuser. Hvad for noget, man? Kend din værdi, elsket.